Hvorfor det? Hvorfor? Fordi jeg har en derhjemme. Og kvittering. Det havde du jo ikke, da du købte den, jo. Og den her, Nej. kan jeg jo ikke gå ud og få penge for igen, jo. Fordi min... Er det noget, der er til gave? Der. Ja. Kan du se? Jamen, der har du. Du har den originale kvittering, ikke? Godt. Men hvis du så lige kigger på den her engang, den skal jo være salgsbar stand, uåbnet stand. Og det er den her jo ikke. Nej, jeg blev jo nødt til at åbne den. Du blev jo ikke nødt til at åbne den, når du fandt ud af, at du havde en derhjemme i forvejen. Jeg fandt da ikke ud af, at jeg havde en. Min far kom hjem med, Jan. Ja, men derfor har du jo stadig købt den her, at hæve den ud af æsken, jo, ikke? Ja, men så vil jeg ikke, så fortryder jeg at købe den. Jeg har da Så skal du lade være 14 med at dages åbne den. fortrydelsesret. Ja, hvis den er original plomberet stand. Det er den der, hvor der se kvittering er her. Ja, men den får jeg... Så send den der tilbage til leverandøren. Og sige, at det er fejl på den. Jeg er da Den ligeglad. fejler jo ikke noget. Det gør du den da. Du får jo ikke dine penge her. Og det sagde jeg også til dig her i eftermiddags. At den skulle være original pakket ind. Det er Og den også. salgsbar stand. Ja, original æske, men den kan jo aldrig nogensinde blive solgt igen, den der. Så skal jeg ud og sælge den med tab. Det vil jeg da ikke. Jamen, så må vi da finde et kompromis. Ved du hvad, den her, den... Tag nu den, og når du så har slidt den røde op, Nej. så bruger du så den der i stedet for. Ved du hvad? Her ligger. Og hvad med den kvittering der, som jeg aldrig fik? Hvornår får jeg den? Jamen, iPad 4 har jeg købt herinde. Ja, den har du jo fået. Nej! Er du i gang med at filme? Ja, fordi det her skal på YouTube. Jeg købte en iPad 4 her hos jer, og så fik jeg en retur. Skal ikke ødelægge min telefon? Så tager det her slut. Det godt. Kan du se, hvordan I behandler folk i telefoner? Og så Smid mine ting. Smid mine ting. farvel. Og jeg vil ikke ting. se dig i butikken længere. Prøv at se. Sådan behandler de folk i Fona. Nogle fucking røvhuller. Og du skal bare søge under Fona og Open Rå.